Hele den her islam-kristen debat, det var simpelthen, den er simpelthen rædselsfuld. Den er ved at splitte hele verden ad, synes jeg. Generelt, så må man sige, så går det sgu den forkerte vej. Altså, der er det hele den der konflikt mellem dem og os hele tiden, og den bliver dybere og dybere. Men man kan også se, at de kristne er ikke specielt interesseret i det her projekt. Albertslund, maj 2013. Den lokale kunstforening lægger lokaler til en udstilling af et midlertidigt uddrag af billedhugger Jens Galschiots kunstprojekt Fundamentalisme. Meterhøje bogstaver af bøger, der skal symbolisere de hellige skrifter, Koranen, Toraen og Bibelen, skal sammen med citater fra de mere end 1000 år gamle bøger sætte fokus på konsekvenserne af religiøs fundamentalisme. I virkeligheden så er det en måde at beskrive religionen på, hvis den opfattes fundamentalistisk. Altså den måde, jeg har valgt at dissekere de her tal ud, eller de her citater ud, hvis man vælger de her citater nøjagtigt sådan her, som de ser ud, så vil man på ydersiden, når man går rundt, så vil man kunne lave et fantastisk smukt samfund, som er meget, meget, meget humanistisk og meget menneskekærligt. Men vælger man indersiden, så vil man kunne vælge et ekstremt voldsomt fascistisk samfund. Let's go! Get away from here! Don't take camera! I break your camera! Don't take picture! It's my land. It's the land of Israel, not the land of Palestinians. Shame on you! Go back to Jesus! Også her. Det er på en anden måde at stille dem op på. Jeg arbejder med forskellige former lige op, hvordan de skal være her. Uden til Danmark, marts 2011. Billedhuggeren Jens Galschiot er ved at tage tilløb til et nyt kunsthappeningsprojekt, Fundamentalism. Et projekt, der gerne vil diskutere, hvordan religion og fortolkning af især de store gamle religioner, islam, kristendom og jødedommen, påvirker samfundet i det 21. århundrede. Jamen det er, altså kan man sige, oprindeligt så havde jeg vel forestillet mig, altså for mange år siden, da jeg var ung og smuk, havde jeg vel forestillet mig, at religionerne fik mindre og mindre betydning for det moderne menneske, og de sådan set vil blive udfaset. Det er så gået op for mig, det gør de overhovedet ikke. De får større og større betydning, og religionerne, synes jeg, er mere ved at splitte min verden. Hvis man står foran den her konstruktion, så bliver det sådan Stonehenge-agtigt. Ikke? Altså ja, ja. Sådan det der meget mytiske, underlige noget. Selve kunstinstallationen er en bronzeskulptur bestående af 2,5 meter høje bogstaver. Bogstaverne er bygget af bøger. Det kunne være hellige bøger som Bibelen, Koranen og Toraen. Altså uanset om man læser Bibelen eller Koranen eller sin avis, ikke også, så anlægger man et kriterium, når man læser. Og for at få input til sit projekt, så har Jens Galschiot i dag inviteret den kristne biskop Christen Drejergaard og foredragsholder og samfundsdebattør Anna Rytter, der er muslim. Mit svar på det vil være, det er frygt, ikke også. Altså folk er bange, ikke også. Folk de søger ind under en autoritet, som fritager dem selv for at anlægge et kriterium, hvormed man læser, hvad end det nu er Bibelen eller Koranen eller det gamle testamente set fra en jødisk synspunkt, ikke? Altså det er frygten for friheden, frygten for det selv at skulle administrere en skønsomhed i det, man foretager sig, når man forholder sig til det religiøse budskab. Historien er fyldt med eksempler på, hvordan fortolkningen af Guds ord nedskrevet i hellige bøger, er blevet brugt og misbrugt til at fremme politiske, økonomiske og imperialistiske interesser. Lige fra korstogene
kampen om det hellige land. Europæernes erobring af Sydamerika, hvor konkistadorernes sværd blev velsignet af kristne præster. Til etableringen af den jødiske stat Israel, hvor man med militær magt bygger mure og sikkerhedshegn for at adskille muslimer og kristne palæstinensere fra jødiske bosættere. Jens Galschiot besøgte i 2003 Bethlehem i Jerusalem, der er en vigtig by for de tre verdensreligioner, jødedommen, kristendommen og islam. Tre religioner, der i deres oprindelse bygger på det samme fundament, at der kun er én Gud. Og som oven i købet er fælles om at anerkende mange af de samme profeter. Men også tre religioner, der gennem historien er blevet brugt som alibi i massevis af voldelige konflikter. Mest kendt er det vel herhjemme, at muslimerne bruger regionerne som fundament til at, hvad hedder det, til at sige, at man skal være selvmordsbomber og så videre og så videre, og har helt religiøse systemer, som bulrer løs, og som bruger islam til at slå, hvad hedder det, og til at undertrykke store befolkninger, og men jøderne også, som jo bruger, kan man sige, Bibelen som stort omdrejningspunkt, eller Toraen som omdrejningspunkt i forhold til diskussioner omkring, hvor langt skal Israels grænser gå og så videre og så videre. Så den her religiøse diskussion, som er en vigtig del af fortællingen, kan man sige, i verden nu, det er første gang, jeg tager fat i den. Og den synes jeg er anderledes end, den er lidt anderledes end min andre diskussion, men dybest set laver en kunstner kun, og jeg laver i hvert fald kun én ting, og det handler langt hen ad vejen om hykleriet, og det handler om, hvad der er for nogle magtstrukturer, der er i samfundet, og hvordan fungerer de i forhold til det enkelte menneske. En af de væsentlige idéer med kunstprojekt Fundamentalisme er at gengive citater fra de religiøse skrifter, der hvis man tager dem for pålydende, i høj grad er med til at påvirke relationer mellem mennesker. Men et spørgsmål, der presser sig på, er om det giver nogen mening i en dansk kontekst, hvor vi burde være kommet på den anden side af den religionsforskrækkelse, der var en betydelig del af indvandrerdebatten i nullerne. Nej, overhovedet ikke. Nej, tværtimod. Nej, jeg synes i virkeligheden, det bliver meget, meget mere aktuelt, end det har været før. Altså, der er jo sket det, at den debat, der var måske i nullerne, var jo båret af, at, at der var faktisk nogen, der mente, at det ikke skulle være sådan. At der var nogen, der mente, at vi skulle have et samfund, hvor man blandt andet tog mod de fattige, tog mod flygtningene rundt omkring her. Nu er det jo blevet sådan, at, kan man sige, at den linje, der mener, at folk bare skal lukkes ud, og folk skal ikke have lov til at have deres egen religion, og have lov til at have de særegne, man har nu her, at de er jo stort set blevet enige om, at det skal være sådan. Så i virkeligheden er der en stor konsensus om at lukke sig inde. Så man siger, Dansk Folkepartiets antimuslimske politik er måske kommet endnu mere igennem. Så det er måske derfor, der ikke er så meget debat. Nationalismen definerer sig i forhold til de andre, altså dem, der ikke er de nationale, dem, der ikke tilhører den kan man sige, det etniske rene race, den rigtige religion, som landet nu er en del af her. Så nationalismen bliver i den grad båret af ved de fremmede, som vil prøve at komme ind og ødelægge vores land. Så uden fremmede, så fungerer nationalismen ikke. Så nationalismen er en vigtig del af hele den diskussion. Father, we just wash them with the water of your word. We say no more, devil, no more. Say it, boys and girls, in the name of Jesus. You know exactly what you need to repent of. Name it. Name it out loud. Name it. What do you need to be forgiven of? No more wishy-washy. No more hypocrisy. Now you
you go somewhere and pray and you start doing some repenting here. Der er langt fra hardcore kristne i USA til den danske folkekirke i det 21. århundrede. Og i mange danskeres bevidsthed går kristendom og kirke hånd i hånd med frihed og demokrati. Jamen det er ikke på grund af kristendom, det er på grund af den franske revolution. Det er på grund af, at de franske bønder arbejdere gik sammen i 1700-tallet og nakkede stort set hele alle kristne og nakkede hele adelen og kongehuset og sådan noget for at komme frem til deres feltrum, som var frihed, lighed og broderskab. Og det var opløsningsfilosofferne, der i virkeligheden fandt frem til de gamle skrifter om Grækenland, og det er de græske filosofer, der definerede demokratiet her. Så det var opløsningen filosofer, som bestemt ikke var religiøse, og det var den franske revolutions pionerer, som var lavet grundlaget for hele demokratibevægelsen, som var i Europa. Senere hen blev den slået tilbage, så var det arbejderbevægelsen, der overtog, det var de socialdemokratiske bevægelser, der overtog, som var bestemt heller ikke med kristendommen i hånden. Så vi har at gøre med, at det er de sociale bevægelser og opløsningstiden, der har skabt demokratiet. Der er ikke en eneste kvinde eller en eneste mand, der har fået stemmeret med Bibelen i hånden. Bibelen er på ingen måde demokratisk på nogen måde. Det er simpelthen falsum at påstå det. Siger billedhugger Jens Galschiot, der måske selv er en slags fundamentalist, når han mere eller mindre direkte kritiserer de religiøse ud fra et menneskesyn, der bygger på demokrati og menneskerettigheder. Jeg kan huske, Krav har nogle gange anklaget mig blandt andet for, at jeg har gjort menneskerettigheden til min Gud. Og det har jeg altid synes, ja, det er skært nok. Altså det har jeg måske. I virkeligheden har jeg... Jeg synes, det er okay at have nogle leveregler, som er større end en selv, som man kan leve efter. Det er der ikke noget galt i, synes jeg. Det, der er noget galt i, det er, at hvis man tror, at menneskerettigheden, fordi de står i en bog, så er kun er rigtige. Der kan også være dele af menneskerettigheden, der måske er forkert. Altså nu synes jeg, de fleste af dem er rimelig gode. Jens Galschiot startede på projekt Fundamentalisme tilbage i 2010 og fik meget hurtigt en aftale om en udstilling på Herning Kunstmuseum. Men da museet i Herning blev ramt af nogle kommunale spareknive, valgte de i 2012 at melde fra. Men selvom projektet stod uden modtageradresse i nogen tid, så valgte Galschiot at arbejde videre for at få færdiggjort de 14 bogstaver, der tilsammen skulle udgøre skulpturen Fundamentalism, der hvis det går efter planen denne gang, skal udstilles på Kunstcenter Silkeborg Bad i januar 2015. Så på den måde, så kan man sige, så er den del gået i orden. Nu, og så arbejder vi på en masse andre udstillinger, vi arbejder på udstillinger. Bagefter, den er været 3 måneder i Silkeborg Bad, så skal den formentlig på turné, hvor den skal hen, har jeg ikke helt klarlagt endnu. Altså jeg vil godt have den på turné i Europa, inden den, altså der er stadigvæk mulighed for, at den skal ryge til USA, men jeg vil helst have den kørende i Europa et stykke tid først her. Og det er det, vi går og planlægger lige op lige. Man, det har bare kostet mig blod, sved og tårer at lave den, jeg havde. Jeg skulle jo sædvanligt bilde mig ind, at det tager jo ikke så lang tid. Det gør det. Meget lang tid at lave. Ja. Og så har Galschiot samtidig med, at han har omdøbt projektet til at hedde Abrahams børn, iværksat en produktion af nogle såkaldte skriftsøjler, der er mere mobile end den store skulptur. Altså, det store problem er, at den store skulptur, den er simpelthen så kæmpestor, den koster mange, mange penge at flytte. Og den skal, når den endelig er blevet flyttet, så skal den stå flere måneder et sted her. Så det er en diskussion, og den skal have. Men det, jeg mangler, det er en hel masse diskussioner kørende rundt omkring, f.eks. i Frankrig og Polen og Tyskland, hvor vi arbejder i øjeblikket for at få tingene ned. Så den her, vi laver 10 af de her skulpturer her, som så skriftsøjler hedder det, som så kan rundt omkring og sætte fokus på diskussionerne. For eksempel kommer der 6 på folkemødet, og de vil defilere, der skal være, der er en udstilling i Næstved, hvor de også kommer. Så på den måde vil de være rundt på biblioteker, museer, alle mulige steder, på alle mulige underlige sprog, og så noget vil de komme frem. Så det her 10-dobler udstillingen, så det er det, der er det vigtige.
generelt, så må man sige, så går det sgu den forkerte vej. Altså, der er det hele den der konflikt imellem dem også hele tiden, og den bliver dybere og dybere. Og det håber jeg på, det her projekt kan råde lidt brud på. Nu er det ikke kunst, der skal redde verden. Det er jo menneskene, der kan komme til at snakke med hinanden. Vi snakker ikke ret meget med hinanden. Spørg folk, om de har muslimske venner. Altså danskere, etniske danskere, har du nogle muslimske venner, som du inviterer venner til din fødselsdag, for eksempel juleaften eller sådan noget? Så det er utroligt få, der har det. Jeg har selv prøvet at tjekke mine egne venner, og det er faktisk ikke ret mange.